I dag vil jeg udforske en hjemsøgt kloak, fyldt med uhyggelige, mystiske og endda farlige genstande. Kloakken er et sted, hvor mordere prøver at skille sig af med beviser. Og nogen siger endda, at dette sted er hjemsøgt af sjælene fra deres ofre. Med alt det uhyggelige sagt, så lad os begynde jagten og se, hvad vi kan finde. Og sørg for at blive hængende til slutningen af videoen, for vi skal dybt ind i denne kloaktunnel for at se, hvor den fører hen, og hvilke uhyggelige ting, der måske gemmer sig derinde. Da jeg begav mig ud på dagens eventyr, kunne jeg helt sikkert mærke den uhyggelige aura fra denne kloak. Jeg følte konstant, at jeg blev overvåget, og at jeg hvert øjeblik ville opdage noget, jeg aldrig var ment til at se. Gud, venner, jeg trådte lige på noget. Jeg lagde slet ikke mærke til det, før jeg kiggede ned. Hvad pokker? Gud, jeg trådte lige på det her. Det er så uhyggeligt. Folk smider så sindssyge ting i kloakken. Man ved aldrig, hvad man støder på. Jeg er lige begyndt at lede. Og mit første fund er som en morderøkse eller sådan noget. Sådan noget her gør mig virkelig urolig. For var det her tabt af en skovhugger, eller var det tabt af en anden? Uanset hvad det er, har det ligget hernede i rigtig lang tid, og jeg er næsten sikker på, at jeg får stivkrampe eller et eller andet i dag. Okay, det ser ud til, at vi har fået en ret god start. Lad os fortsætte jagten og se, hvad vi ellers skal finde. Det her er bekymrende. Jeg har måske lige fundet en blodig t-shirt i vandet. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at røre ved det her. Det er ikke en t-shirt. Hvad er det her? Hvad pokker er det her? Det er ikke en trøje. Hvad er det her? Jeg tror, det her måske er gase, sådan noget medicinsk gase, som man bruger til at vikle rundt om sår. Det må bare ikke være blod. Hvis det er blod, går jeg helt i panik. Jeg kan slet ikke klare blod på den måde. Men det kunne faktisk godt være blod. Okay, vi rører ikke mere ved det. Vi har ledt i kloakken i 5 minutter, og vi har allerede noget potentielt blodigt medicinsk tape og en morders økse. Hvis det er den slags ting, vi finder, så har jeg virkelig ikke lyst til at fortsætte at se, hvad der ellers er herinde, venner. Men det er jo det, vi kom for, så lad os lede videre. Denne kloak viste sig helt klart at være mere, end jeg havde regnet med. Og på dette tidspunkt gik det op for mig, at jeg havde taget munden for fuld. Men vi var her for at udforske, så vi gik dybere ind i kloakken. Vi fortsatte, venner. Jeg tror lige, jeg har fået øje på vores næste potentielle skat hernede. Jeg er ikke sikker på, hvad det er, men det ser lidt uhyggeligt ud. Jeg ved ikke, venner. Jeg kigger på det her, og det ligner en kniv. Altså, det her gør mig faktisk lidt bange lige nu. Hold da op. Jeg troede, det var en kniv. Ej, det er mere som en sav eller sådan noget. Drenge, det her er ikke godt. Det er endnu et våben. Vi har kun været her i 10 minutter, og vi har allerede fundet 2 af dem. Prøv at se, hvor ulækkert håndtaget er. Det her har sikkert ligget hernede i årevis. Jeg har ikke lyst til at tænke på, hvad det blev brugt til, eller hvad det har skåret i, før det blev smidt herned. Faktisk har jeg ikke engang lyst til at røre ved det. Så lad os komme af med det og fortsætte. Jeg stødte lige på en bunke affald, men jeg kiggede godt efter og opdagede det her. Jeg tror, det er noget godt. Se, der sidder sådan en træprop i eller noget. Det her, det er måske ingenting, men selvfølgelig skal vi lige kigge på det for en sikkerheds skyld. Okay, er vi klar? Lad os trække det ud. Okay, der er noget herinde. Hold da op, jeg tror, der er helt sikkert noget herinde. Hold da op, drenge. Det er som om, jeg ved ikke, om I kan se det. Det er viklet ind i hår. Jeg samlede det lige op, og nu er der hår over det hele på mine hænder. Det er menneskehår. Hold da op, drenge. Det er ulækkert. Med hensyn til selve flasken, så kan jeg ikke rigtig se ind i den. Men der er helt sikkert noget derinde. Jeg mener, I kan høre det. Der er ting herinde, men hvad præcist? Jeg har ingen idé. Så jeg synes, vi skal prøve at åbne den og tage et kig. Der er ligesom et stykke træ, der blokerer flasken, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal få det af. Jeg har ikke lige en wienerblukker på mig lige nu. Au. Okay, så det er måske lidt sværere at få den her op, end jeg troede. Jeg kan ikke bare... Ja, der er ingen måde, jeg får det her af. Vi bliver nødt til at finde et værktøj for at få proppen af. Mine damer og herrer, jeg havde virkelig ikke lyst til at røre ved det her igen, men jeg har taget den ulækre mordersav frem igen. Så det er nok vores eneste håb for at komme ind i det her. Så lad os bare lade være med at skære fingrene af. Det her er så ulækkert. Det er så slimet. Jeg burde ikke røre ved det her. Kom nu. Det her er meget sværere, end det ser ud. Åbn op. Kom nu. Jeg tror, vi får det. Nej, glem det. Vi skubber bare låget længere ind. Jeg tror, vi gør det værre. Vi klarede det. Og vi fik den åbne.
Det lugter ikke godt. Jeg blev straks ramt af lugten af noget virkelig forfærdeligt. Jeg får lyst til at kaste op, drenge. Det er så ulækkert. Er det negle? Min Gud, jeg åbnede flasken, og jeg troede, der fløj noget ud. Det var negle. Der er jernnegle i denne flaske. Når hvis det er negle, så spekulerer jeg på, hvad alt det her er. Okay, bare negle. Den er fuld af negle. Jeg har lige hældt en masse søm og pigge ud. Det er bekymrende. Og der er stadig mere i her. Okay, sandhedens øjeblik. Okay, jeg tror, det var det hele. Det der er hår. Det er hår, folkens. Det er en stor tot hår. Der er også små blomster herinde. Min Gud, der er en masse af dem her. Jeg tabte lige en. Der er en masse af de her små gule blomster. Jeg kan virkelig ikke lide det her. Det her er sådan noget hekseri, en trylledrik eller sådan noget. Det er uhyggeligt. Jeg var utilpas før, men nu er jeg virkelig utilpas. Lad os fortsætte med at kigge hernede, for hvis det her er hekseri, er der sikkert mere mærkeligt i nærheden. Det kan ikke passe. Jeg gik 1,5 meter væk fra den der mærkelige, mystiske krukke, og jeg har lige fået øje på noget i vandet. Det her kan ikke være godt, venner. Det ser ud til at være pakket ind i en sort affaldspose, hvilket ikke er et godt tegn. Okay, lad os prøve at samle det op. Hvad er det? For pokker, mand. Hvad er det her? Vi har fået en eller anden mærkelig dims. Hvad er det her? Bevægede den så lige? Vi har nærmest fået et middelalderligt torturredskab eller sådan noget. Se lige det der. Hvad er formålet med den her dims? For pokker da. Hvis nogen har nogen idé om, hvad den her dims blev brugt til, så sig endelig til nede i kommentarerne. For lige nu er det her nok det mest uhyggelige, jeg har fundet i dag. Bare fordi jeg ikke aner, hvad det er. Drengen, det her sted er ikke bare virkelig uhyggeligt. Det er også klamt som bare pokker. Se lige det her slam. Det ligner kloakslam. Og hvad er det her? Det havde jeg slet ikke lagt mærke til. Der ligger uhyggelige masker herude. Det er ikke et sikkert sted, vi har lyst til at være. Jeg skulle ikke have rørt ved det kloakslam, drenge. Jeg har snavs på hånden. Ad. Men hvad er det her? Jeg har slet ikke lagt mærke til den her fyr, der hænger i træet, før jeg så det. Det der, det er bare nej. Det er et stort nej fra mig, drenge. Alle tegnene skriger til mig, at vi ikke burde fortsætte. Men ved I hvad, drenge? Mor opdragede ikke en, der giver op. Vi fortsætter med at lede, for jeg er spændt på at se, hvad der ellers er herinde. Altså, jeg er bange, men helt sikkert stadig spændt. Forsigtigt fortsætter jeg ned gennem kloakken, kun for at ende i et virkelig uhyggeligt område. Et område, hvor jeg vil finde en af de farligste genstande på hele dagen. Drenge, vi er lige kommet til et helt nyt område af kloakken, og jeg tror, jeg har set noget virkelig vildt ligge herop. Sig mig, kan I se det derovre i tunnelen? Det ligner en kæmpe kniv eller en machete eller noget af den stil. Lad os gå derover og tage et kig. Der er alle de her kæmpe sten mellem mig og den der machete eller kniv derovre. Så jeg skal være virkelig forsigtig, så jeg ikke brækker anklerne på nogen af de her sten. Okay, lad os gøre det. De her sten er virkelig store. Okay, vi er halvvejs, og jeg har heldigvis ikke brækket noget endnu. Så kun et par meter mere, så er vi fremme ved det der, hvad det end er. Jeg ved ikke, om I ved det, men mos bliver virkelig glat, når det bliver vådt, og det er nemt at komme til skade. Så jeg er ekstra forsigtig med ikke at glide, mens jeg bevæger mig hen til denne machete. Wow, hold da op, jeg var lige ved at falde. Men jeg tror, vi har den. Wow, jeg glider virkelig meget, venner. Ja, vi har den. Det er en skide machete. Jeg vidste det. Det er sindssygt, venner. Det ser ud til, at denne machete kom ud af tunnelen bag mig, hvilket får mig til at spørge, hvor pokker fører denne tunnel hen? Desværre tror jeg, at den tunnel er alt for smalt til, at jeg kan komme op i den. Ellers vil jeg kravle derop og se, hvor den fører hen. Hvad angår denne machete, har jeg virkelig ikke lyst til at tænke på, hvor den kan være kommet fra, eller hvorfor nogen har skyllet den ned i denne tunnel. Ingen af de grunde, jeg kan komme i tanke om til, at nogen ville skille sig af med en machete som den her, er gode. Okay, så nu skal jeg tilbage over alle de her glatte betonklipper med en knivskarp machete. Hvad kan gå galt? Okay, lad os gøre det. Lad være med at glide. Ingen gliden. Jeg må ikke glide. Jeg dør, hvis jeg glider. Okay. Fedt, vi klarede det.
Drenge, jeg vil ikke gøre nogen nervøse, men jeg tror, der er noget, der flyder lige der. Nej, det er ikke godt. Er det en person? Det må bare ikke være en rigtig person, ellers mister jeg det. Her er du okay dernede? Jeg tror ikke, det er ægte. Så selv hvis det ikke er ægte, hvad pokker er det så? Hvorfor er det her nede i kloakken? Det ligner en falsk krop. Det her er faktisk virkelig ulækkert. Det ligner, at det er blødt. Det er slimet og blødt. Det er som en mannequin eller sådan noget. Hvad pokker? Jeg har lidt lyst til at løfte det op og se på hans ansigt, men på den anden side har jeg ikke lyst til at røre ved det her. Så jeg gætter på, hvornår får jeg nogensinde det, jeg vil have. Nej, det føles mærkeligt. Min Gud, venner. Det her er så uhyggeligt. Se på ham. Eller er det en pige? Er du? Ja, jeg ved ikke, om det er en fyr eller en pige. Uanset hvad du er, ser du mærkelig ud, mand. Se det skaldede hoved. Hold da op, makker. Og tænk, at jeg fandt den her fyr kun 2 meter fra den machete. Okay, lad os få den her fyr op og se nærmere på ham. Hold da op, mand. Du er tung. Skal ned på donutsene, makker. Hold da op. Det her er så mærkeligt. Manden, hvorfor gør han det? Hvorfor laver han det ansigt? Se på ham altså. Hvad sker der? Så jeg er ikke helt sikker på, hvor det her kommer fra, men det ser ud til, at nogen har smidt det her i kloakken af en eller anden grund. Hvis nogen har nogen idé om, hvad det her er, eller hvorfor nogen skulle smide det i kloakken, så sig endelig til nede i kommentarerne, så vi kan finde ud af det sammen. For lige nu er jeg lidt skræmt. Og opdager jeg først nu de røde pletter. Mand, stop med at kigge på mig. De røde pletter. De røde pletter over hele hans krop. Jeg lægger først mærke til det nu. Det gør det bare endnu mere uhyggeligt. Hvad var det for en mærkelig kloakdukke? Alle burde synes godt om at abonnere. Det er en fantastisk idé. Husk at synes godt om at abonnere, folkens. Okay, nu smut herfra. Jeg kan ikke lide dit ansigt. Hvad er det her? Min Gud, folkens. Vi har måske lige fundet noget andet hernede. Kun få meter fra den mærkelige mannequin. Jeg så lige et glimt af metal, mens jeg gik og kiggede nærmere. Det her er helt sikkert noget. Av for pokker. Hvad i alverden har vi her? Vi har 2 ting. Hvad i alverden er det her? Jeg troede, det var én ting, men nej, det var 2 ting oven på hinanden. Det her er en knivklinge. Se lige det. Det er en knivklinge. Og hvad er det her? Hvad i alverden er det for en dips? Hvad sker der for de mærkelige ting i dag? Det ligner et torturredskab. Se lige det. Den virker stadig. Jeg burde nok ikke gøre det her, mens jeg holder en kniv. Vent lige. Hvad i alverden? Sig endelig til, hvis nogen af jer ved, hvad det her er, for det er altså ikke normalt. Det der er noget torturagtigt, og det her ligner en slagterkniv. Men se lige på spidsen. Nogen har på en eller anden måde brækket spidsen af. Jeg har egentlig ikke lyst til at forestille mig, hvordan det kunne være sket. Det ser også ud til, at håndtaget er ødelagt. Det er brækket 2 steder. Det kan ikke være godt. Og se lige det her. Jeg kiggede, og der er et glas hernede. Ulækkert. Så hvad i alverden er alt det her? Jeg gætter på, at jeg aldrig finder ud af det. Hvis I har lyst til at finde ud af, hvordan alt det her er endt her, så gør endelig det. Men lige nu tror jeg, at vi fortsætter og ser, hvad vi ellers kan finde. Kun få øjeblikke efter at have fundet den mærkelige bunke af metalgenstande, stødte jeg på en meget uhyggelig taske. Det er vanvittigt. Jeg tror lige, jeg er kommet op til noget, der enten er en kuffert eller en taske, som er blevet smidt her i kloakken. Wow, når jeg kigger på den herfra, er den åben, og jeg kan se ting indeni. Så lad os få den ud og tage et kig, for jeg er helt ærligt spændt på at se, hvad vi har fundet. Jeg var ved at trække denne taske ud, da jeg lagde mærke til, at der helt tilfældigt ligger en hjemsøgt dukke lige ved siden af mig. Jeg opdagede den først for et par sekunder siden. Hold da op, venner. Hvad i alverden er det her? Det er ulækkert og vildt uhyggeligt. Den ligger lige ved siden af tasken. Jeg spekulerer på, om den her var i tasken og kom ud gennem den åbne lomme, eller om det er noget helt andet. Jeg mener, bare se på det der. Sig mig, at det ikke er det mest uhyggelige nogensinde. Okay, jeg kan ikke så godt lide dig, så vi gør bare sådan her. Og glem det. Glem alt om det. Ser vi bort fra, at jeg sikkert lige er blevet forbandet. Lad os kigge på tasken og se, hvad vi har fået. Hold da op, den er tung. Jeg tror, der er noget herinde. Det lugter ikke godt. Med det samme bliver jeg ramt af en grim lugt. Sandhedens øjeblik. Hvad er der i tasken fra morkloakken?
Lad os se efter. For pokker, hvad i alverden er det her, dreng? Det her er slemt. Det ligner en børnesko, dreng. Hvorfor er den i kloakken? Hvad pokker er det til? Det er ulækkert. Den er fyldt med sten og snegle og sådan noget. Og hvad er det her? Min Gud, det er endnu en børneting. Det er jeg ved ikke, hvad det er. Det er en slags legetøj til børn. Og det har ligget hernede i årevis, ser det ud til. Der vokser planter og sådan noget ud af det. Jeg tror lige, jeg har fundet noget herinde, der er værre end de to til sammen. Drenge, hvorfor ligger der en økse herinde? Sammen med børneting. Uanset hvad der er sket med denne kuffert, er det helt galt. Jeg mener, det her, det er slemt. Hold da op, der ligger en økse herinde. Når jeg kigger gennem den her taske, tror jeg, det var en fejl. Lad os lægge det hele tilbage og komme væk herfra. Jeg har ikke rigtig lyst til at være her længere. Selvom det sidste, jeg har lyst til lige nu, er at gå længere ned i kloakken, så foretrækker jeg det frem for at gå ind i den tunnel. Jeg er ikke klar til det. I hvert fald ikke endnu. Det her er fuldstændig vanvittigt. Prøv at se det her. Se lige her. Der er, hvad end det her er. Er det et gevær? Har jeg lige fundet en? Læg det ned, eller hvad? Hvad er det her? Og perfekt. En Wogert. Fantastisk. Jeg mener, det her er det. Hvad? Jeg mener, hvordan har politiet ikke opdaget det endnu, mand? Det er som om, hver eneste morder i landet bare bruger det her sted til at smide ting væk. Jeg aner ikke, hvad det her er. Jeg skal af med det. Men den her Wogert er ikke engang særlig gammel. Den er nærmest helt ny. Den er lige blevet smidt herind. Og selvfølgelig er den let rødplettet, naturligvis. Det er klart, jeg lader ikke de her ting ligge hernede. Men på nuværende tidspunkt begynder jeg faktisk at frygte lidt for mit liv. Bare en lille smule. Bro, hvad er det her? Min Gud, bliver jeg taget ved næsen lige nu? Jeg troede, det var en skraldepose, men nej, se, der er en hånd og alt muligt andet. Drenge, det her er vist endnu en mannequin. Jeg håber i det mindste, det ikke er et virkelig grønt lig. Altså, se på det her. Det ligner bare den anden, vi fandt, bortset fra, at den er grøn, mand. Her, er du okay? Jeg tror ikke, han har det godt, drenge. Nej. Hvad pokker? Hvad i alverden? Mand, det er ulækkert. Det her er uden tvivl det mest uhyggelige, vi har fundet indtil nu. Endda værre end den skaldede mannequin, vi fandt. Hvad foregår der i denne kloak? Der er mannequiner, og det her er en zombie-mannequin, eller noget i den stil. Jeg mener, hvad er egentlig formålet med sådan noget? Mand, jeg tror, hans arm måske er brækket. Jeg tror ikke arme skal kunne gøre sådan her. Og se på hans hoved. Der er ligesom skudhuller eller noget i den her ting. Jeg har ikke lyst til at vide, hvordan den er endt hernede. Jeg mener, det her er helt klart dagens mest uhyggelige fund. Og vi er ikke engang nået til tunnelen endnu, så jeg er lidt nervøs. Ja, jeg tror, der er blevet skudt på den her. Se, der er endnu et skudhul i brystet. Der er et i ansigtet og et mere heroppe. Hvorfor skulle nogen sønderskyde en mannequin og smide den i kloakken? Det er det rigtige spørgsmål. Ja, du bliver bare dernede og er mærkelig og uhyggelig og uhyggelig og mærkelig. Kloakken bliver dyb, drenge. Den var ikke så dyb for et par minutter siden. Og det ser ud til, at den bare bliver dybere. Der er ingen chance for, at jeg kommer over det her. Det går allerede mig til livet, og det bliver kun dybere. Jeg er færdig, drenge. Jeg har virkelig frygtet dette øjeblik, men det ser ud til, at det er tid til, at vi udforsker denne super uhyggelige tunnel. Så lad os komme i gang og se, hvad der er derinde. At tage den farlige tur tilbage til tunnelen var ikke nogen nem opgave. Og det var ikke selve turen, jeg frygtede, men det, der ventede på mig i den mørke tunnel. Men jeg vidste, at jeg ikke kunne udskyde det for evigt, så det var tid til, at vi gik ind i tunnelen og så, hvad der gemte sig derinde. Heldigvis kom vi sikkert frem til tunnelen, men det virkelige spørgsmål er, om vi kommer sikkert ud igen. Jeg gætter på, at der kun er én måde at finde ud af det på. Jeg begynder allerede at blive virkelig skræmt, og vi er ikke engang kommet helt ind i tunnelen endnu, så det her bliver ikke godt. Nej, vi er lige kommet herind. Hvad i alverden er det dernede? Der er et uhyggeligt græskar hernede. Lad os tage et kig. Kom nu. Lad os se nærmere på det. Hvad i alverden? Hvad laver du herinde? Det her er godt nok det mærkeligste sted at finde sådan noget. Hvad er det her? Et sjovt græskar? Mand, den her ting er meget tungere, end jeg troede, den ville være. Hvad i alverden? Hvordan er den kommet herned? Det er det, jeg siger. Jeg bliver taget ved næsen lige nu. Hvem i alverden finder et uhyggeligt græskar i en kloak? Kun mig. Okay, græskar, du kommer med mig. Jeg har på fornemmelsen, at det ikke er det eneste uhyggelige hernede.
Hvis der i det mindste er en morderisk klovn hernede, kan jeg slå ham i hovedet med det her. Okay, det er ikke så slemt. Altså, her er uhyggeligt, men jeg går ikke helt i panik, som jeg troede, jeg ville. Hvad er det? Jeg tror, jeg kan se noget andet hernede, venner. Det ligner en sort affaldspose. Jeg er ikke sikker på, hvad den laver i kloakken, men der er jo meget skrald hernede, så det giver mening. Jeg ved ikke hvorfor, men den her pose giver mig virkelig dårlige fornemmelser. Jeg synes, vi bør undersøge det. Det er måske ingenting, men hellere være på den sikre side, end at fortryde. Ja, der er så noget klumpet noget herinde. Med mindre det er sand eller affald, ved du, om der vil være noget i denne affaldspose? Græskar? Nej. Ja, der er noget herinde, drenge. Der er en masse ting herinde. Hvad pokker? Min Gud, jeg så det slet ikke. Jeg var lige ved at skære min arm. Der er sådan en skarp metalsplint, og den stikker ud af affaldsposen. Mand, det er ikke godt. Jeg tror ikke engang, jeg burde åbne det her uden handsker. Jeg har ikke lyst til at skære mig selv. Hvad nu, hvis der er flere skarpe ting herinde? Jeg kommer til at skære mig. Der er helt sikkert en masse ting herinde, for den er tung. Jeg kan allerede se én ting. Det er sindssygt. Wow. Min Gud. Se det der. Det er så slemt. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Kan du se det derinde? Jeg åbnede hullet, hvor stangen kom ud, og der er et stort stykke rustent metal. Lad os åbne det mere og se, hvad det er. Min Gud, det er en skide sav. Wow, hvad? Min Gud, der er en nedstryger og en metalstang. Det er så uhyggeligt. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige til det her. Hvorfor er der en nedstryger og en metalstang i denne taske? Vent, der må være mere i her. Bliv lige her. Lad os kigge. Hold nu kæft med det her. Der er flere tilfældige ting herinde. Det ligner... Er det strips? Det er en strip. Min Gud. Det er strips. Hvad? Der er en masse af dem her. Min Gud. Måske burde jeg ikke røre ved det her uden handsker. Det begynder at blive lidt mistænkeligt. Strips. En nedstryger. Jeg kan ikke lide det her. Hvad i alverden? Det er som en ulækker klud af en slags. Det er ulækkert. Det lugter heller ikke særlig godt. Hele kloaktunnelen begynder at stinke. Jeg mener endnu værre, end en kloaktunnel normalt burde lugte. Okay, vi har... Ja, nej, det giver perfekt mening. En rulle gaffatape, en nedstryger, et stykke klud og en metalpind. Nej, det her er normalt. Det er helt normale ting. Ja, jeg er slet ikke bekymret. Jeg går bare i gang. Flår det op. Vi har flere strips. Sådan. Mand, hvad? Det er en skide gummihandske. Hvad er alt det her? Der er et stykke affald, og hvad er det? Ledninger? Nej, det er planter. Okay, lad os tømme det ud, for der ser ud til at være så meget i her. Jeg kan ikke rigtig komme igennem det hele. Hvad er der herinde? Det er endnu en gummihandske. Der er 2 af dem herinde. Posens flyder væk. Og er det en børnestrømpe? Det ligner en børnestrømpe. Okay, vi tager os af det. Og der er også et par briller herinde. Jeg er ikke sikker, men de ligner børnebriller. De ser ikke ud. Jeg har ikke lyst til at tage dem på. Men de ligner børnebriller. Det ser ud til at være til et lille ansigt. Ja, det er helt sikkert børnebriller. Det er ikke sådan nogle briller, en voksen mand ville have på. Af ingen anden grund vil jeg nok sige, at alt det her er mere uhyggeligt end den mærkelige flaske og de skøre mannequin-dukker, jeg fandt. Bare fordi jeg ikke aner, hvorfor det overhovedet er hernede. Jeg mener, det her er ikke normale ting. Jeg tror ikke, jeg nogensinde har fundet noget som det her før. Jeg nyder virkelig ikke længere at være i tunnelen. Jeg tror vist roligt, vi burde tage afsted. Den taske var så sindssygt mistænkelig. Jeg er glad for, at vi kom ud derfra i et stykke, for hvem ved, hvad der ellers er i den tunnel. Jeg tror, det var det for dagens video, folkens. Den tunnel skræmte livet af mig. Så hvis I vil have mig til at komme tilbage, skal vi have den her video op på mindst 10.000 likes, og så vil jeg overveje det. Jeg har ikke lyst til at ende i en skraldepose i kloakken. Så husk at like og abonnere, og så ses vi i næste video.